Estaba Evelyn de apé. Boa. En bofensen. Boa. Se vi ha pena en ni. Ya. Va, que lo así su va. Boa. Ja. Boa. Har du lært at være sur? Prøv du at se sur, Sofia. Boa. Se sur. Boa. Boa. Ja, I kan se meget sur. Boa. Ja. Ja, va. Ja, nu tror jeg, vi har set det, ikke? Vi er lige ved at bage nogle muffins, og vi har lige puttet nogle mørke chokoladestykker i. Det er nogle sunde muffins. Til lige stille af mig, Sofia. Det er nogle sunde muffins med havregryn. Havregryn? Ja, og der er ikke ret meget sukker i. Det er lidt rørsukker. Så. Og dem skal vi op i de her forme herovre lige om lidt. Ikke? Amalie og Sofia, vi skal have hakket nogle bananer. Bananer! Og rev nogle æbler. Ikke? Ja, det må vi. Og det er rigtig dejligt, at holder fri i dag, så I kan hjælpe mig. Ja, I kan starte med at tage skallen af bananen hver. Værsgo. Så kan I lige øve jer det. Så hyggeligt, de holder fri i dag, ikke? Så vi tænder levende lys, ikke? Og vi får gæster senere. Hvem kommer, Amalie? Simone, Jackie og Nadia og Brian og Holly. Ja, det er rigtigt. Det er dejligt med en stor familie, ikke? Godt, I kan hjælpe mig med at bage. Det skal nok blive en god fars. Det er godt, vi har vasket hænder først, hva'? Amalie hjælper også dig. Det er godt, I kan hjælpe hinanden, ikke? Du skal bare lige passe på med, hvis der er noget mørk på en af bananerne, så skal man altså lige skære det væk, ikke? Men det skal mor nok gøre. Må jeg se, om du kan klare den sidste banan? Ja, det kan jeg godt. Jeg synes, det er fint, når I kan hjælpe hinanden og hjælpe mig med at bage. Tænker jeg, så store, I kan hjælpe mor? Ja. Åh, Sofia, det var en lidt stor banan, du røg i der, var det ikke? Ja. Det kunne godt være, at vi lige skulle have moset dem først. Men ved du, jeg tror altså godt, at jeg kan mose dem, selvom de ligger i fars eller i dejen. Nej. Prøv lige at lukke mig den banan. Nej, ja, så læg den ned i. Og det der, nej, det der bogen skal ikke med. Sådan, slut. Så moser mor det ud. Moser den? Ja, vi skal jo også have æble i den, ikke?